man først har fået ejendom under huden, så bliver man ved. Det er en bacille. Det er noget, man kommer til at brænde for, og man kommer til at holde meget af den hverdag, man har i forvaltningen af ejendommen. Man får fingeren på pulsen på hele ejendomsmarkedet. Man ved, hvornår tingene går op, og hvornår tingene går ned. Og i modsætning til nogle af de andre fag, der måske kan være mere konjunkturfølsomme, så skal ejendommen passes uanset om det er opgangs- eller nedgangstider. Så derfor så er det et meget stabilt og sikkert job, at man har med ejendomsadministration at gøre. Det er blandingen mellem, at man har noget rutinemæssigt, og så har man hele det der uforudsete. Og det tror jeg tiltrækker mange medarbejdere til branchen, og bør gøre det, fordi det er det, der er det fascinerende ved det her job. Mit håb er, at der er rigtig mange, der har lyst til at arbejde i den her branche, og rigtig mange unge mennesker, som kan tilføre branchen fornyelse. Vi har brug for flere hænder, fordi der kommer flere ejendomme, og vi har brug for flere hænder, fordi der er flere af de ældre, der går på pension. Så det er nu, man skal slå til. Det er nu, der er mulighed for at komme ind i en spændende branche og lave sin personlige udvikling. Der er virkelig mulighed for, at man kan gå i den retning, man gerne vil. Man kan gå den finansielle vej, man kan gå den juridiske vej, man kan gå den administrative vej, man kan gå ledervejen. Der er så mange muligheder i det her job, at det burde være meget, meget attraktivt for unge mennesker.